Fight Life, men det er noget. Det er noget. Og en siger, hvem ser med? Skriv en kommentar. Åh, min bedste ven er her, Sigurd. Hvad så, Sigurd? Længe siden. Ja, det er ikke længe siden, vi så hinanden i går. Så, hvad så? Så, det er mandag, mandag, så jeg venter på en af Lasse, der kommer til at se min stream. Og når han er hjemme, så skal vi poppe den mandag. Men jeg er sulten og tørstig. Kan man poppe en anden mandag imens? Det er spørgsmålet. Hvordan er lyden nu? Jeg vil gerne lige vide, hvor stabil lyden er, fordi jeg har altid været lidt usikker på, hvordan den virker. Men hvordan er lyden nu? Fortæl. Super, super. Det bliver så sindssygt. Jeg glæder mig til at se dig. Jeg hørte, jeg får lov til at besøge dig. Jeg glæder mig til at se dig. Jeg er ikke træder, så jeg vælger. Jeg slutter, når I vælger. Ja, jeg overvejer, altså på et tidspunkt, jeg tror det bliver næste år eller næste år igen, ikke? Jeg ved ikke helt. Men det er fordi, jeg deler det i sæson af PCD Force. Det er sæson 1. Så Jyr, det er sæson 2. Så jeg vil forberede sæson 3. Update video om det, hvad nu det hedder, på onsdag. Og så ved jeg ikke, hvor lang tid det sæson var. Men tænker jeg ved det, så kan vi dele op i sæsonen, fordi så er man forskellige genre, jeg laver. Og så sæson 3 er det lidt hellere sæson 1, men med nyere content. Sæson 2 det er lidt mere værd for sig, ikke? Men I vil høre mere om det. Men nu det her på på opdaget videoen. Og I tænker, og det er så lidt, jeg arbejder på fedende videoer, så det er det, så jeg har en video, der kommer op på søndag, som bare er så fed. Altså, jeg kan virkelig mærke, den bliver god. Det er til jer, der godt kan lide lange videoer, for det er fordi den nye serie starter, som faktisk er ret lang. Så faktisk satser jeg på, det skal være mega lang. Altså, så en lang video længde, det skal måske være mindst 10 minutter af videoerne, så prøver jeg at gøre noget. Så godt jeg kan. Jeg spiller ikke noget som helst. Jeg har ikke noget fjernsyn. Jeg vil gerne have, altså der hvor jeg peger nu, ikke? Der er et bord, der er bare stikkontakt. Jeg vil gerne have et bord der, og så have et fjernsyn der, og så have en PlayStation der er spørgsmål til det. Og grund til, altså jeg er ikke så vild med at spille på computer, fordi jeg er ikke rigtig gamer eller noget. Og folk tror også, jeg er en gamer, og det er sådan pis mærkeligt, men jeg spiller aldrig. Men jeg kan godt lide at spille PlayStation, men så skal det være spil, jeg godt kan lide at spille. Jeg kan godt lide at spille sådan nogle Street Fighter spil, alt det der, og guitar og så videre. Min plan, det er at have et bord der. Jeg viser det lige. Ikke sådan, at der er parter derude af. Ja, præcis. Og I skal lige se her. Det er alle rådet, men jeg er over med jer. I skal se der, ikke? Der er ingenting der, ikke? Der er en støvsug, det kan jeg rykke. Men det jeg vil gøre, jeg vil have et bord der, og så et fjernsyn der, lige stå på bordet, og så en PlayStation under, og så kan jeg spille PlayStation bagefter. Hey, med guldringen også! Okay. Har set, Rick and Morty tager ninja. Begge to fucking fede serier. Jeg har set Rick and Morty, det er seriøst en af de fedeste serier, du kan se. Alle de der nørder, alle de der tabere, der siger sådan der, åh, jeg kan ikke se Rick and Morty, Christian. Hvad er det her? Jensen. Nu det her. De aner ikke, hvor fedt det er. Og tage ninja, den er fucking var sjov. Det er fræk, Sonny Boy, så rører du på jorden. Lad nu være, så er det meget mindre dig. Kom an, kom an. Kom an, kom an. Kom an, kommer til at kunne love mig på mandag? Ah, lad os være ikke tænkt. Tag det nu ikke så tungt. Kom, jeg skal ind og tæve din far. Jeg skal ind og tæve din far. Op til video. Onsdag. Jeg kan godt lide at være på farten. Between two friends, man, we always work together. Making the money, getting honey, chewing drugs.
Jeg synes, det er sygt for nu af. Jeg hørte det sygt før. Tak fordi I så med. Like og subscribe. Vi ses i min næste video.